dig. Godt nok det hyggeligste værelse for sig, går der? Ja. Nå, så. Det var jo sjovt. Nej. Nej. Dejlig ren luft herinde. CO2-neutralt. Nå, fordi jeg mener ikke vinduet, ikke også? Det er spil af energi, ikke også? Vi går ind for drivhuseffekter. Vi går ind på drivhuskasser. Kun inde i bygninger. Hvilket værelse er det, vi er på? Det er ikke 410. 10, vi oversætter lige til. 410. Så var det små følger at se, jeg skal se. Og det er altså også 410. Har I noget specielt på jeres værelse, I gerne vil fortælle om? Hvad siger du, Jimmy? Det mest specielle ting, vi har, er faktisk... Jeg har ingen idé, fordi vi har ikke noget i vores værelse. Vi er nogle kædelige personer. Det behøver ikke være en genstand, det kan også være... Altså, der er jo nogen, som snakker om sådan lidt lugtende præg. Men altså... Hvad er det egentlig for en lugt? Hvad er det lugter af? Det er faktisk ikke sådan, det er ikke sådan en sødlugt. Nej, det er Det er bare sådan mærkeligt. Det er en dejlig lugt. Det er sådan en mærkeligt dårlig lugt. Mærkeligt god lugt. Nogle gange så er der sådan koldt. Men det er stadig den samme lugt. Men det er stadig den samme lugt, og nogle gange er det varmt. Vi har lidt på fornemmelse, at der sådan, dem der først sidste år, de har pranket med jer. Fordi sådan, så er de måske skabet under et eller andet bræd, og lagt en lort. Jeg tror det er bare... Jeg kigger lige. Jeg tror det er bare taben, eller sådan noget. Den er sådan... kan være, aldrig det er bare, bare vasket, eller sådan noget. Der er altså ikke nogen lort, venner. Det er bare under brædet. Mm. Nå, det var hurtigt. Hey. Det helt mest specielle ting her er sikkert mig og Victors forhold. No. Nej, Jimmy's forhold. Det er magien i luften, der. Ja. Det er magien i luften, som udsender lugtene. Jeg har altså hørt Ulrik Væk om, at der er nogen her, der godt kan lide Ringenes Herre. Og kan sige som en person på Ringenes Herre. Må man høre lige et eksempel? Jeg kan sige ikke virkelig. Vi skal være helt stille. Og ud til seerne. Ringenes Herre, ja. Ja. Sig som godt. Nu, ja. Precious. My precious. He stole it from us. He stole it. My precious. Yorkshires are coming. Yorkshires. I'm never gonna take it with us. Det var smukt. Det er min roomie. 410. Fortæl. Så Skal vi sige... skal vi lige have dagens julesang. Ja, dagens julesang. Det er en Hvad er julesang. jeres Hvad er yndlingsjulesang? jeres yndlingsjulesang her for den 5. december? Og lige for den 5. Mm. Altså, i går var det Den 4. jo. nok All I Want for Christmas is You. Det er også en klassiker. Det er en god klassiker. Ja. Men i dag, den 5. Det er sgu da den 3. Nå ja, Nej, det er det. Det er jo ikke den 3. dag. Det er virkelig... Dagene går hurtigt. Det gør de jo ligesom ligesom. i 15-16. Ja. Mindre end Det er jo 3. lørdag i dag, og vores forældre har været her. Ja. Nå, det var så hyggeligt. Ja. Se Mutti og Bart. Ej, hvor det var fedt. Men vi kommer tilbage til julesangen. Ja, men min yndlings 5. december julesang, det er nok... Du har også været en sådan de der gamle salmer og sådan noget, eller sådan en god fællessang på skolen. Hvis jeg siger glade, så siger I jul. Må man høre et lille eksempel? Kan vi høre det? Og det er sjovt, når vi kun har en blokfløjte, og blokfløjte er en er, teaser. at den faktisk blev glad jul skrevet på blokfløjte. Det er rigtigt, Anton. Vil du Beatboxe? Ja tak. beatboxe? Ja, jeg har hørt beatbox. Go for it. Okay. Giv mig lige en intro.
I et julebudskab, I vil af med her til Eller sidst? skal vi lige have det der med nisserne? Har I gjort noget med jeres nisser endnu? Jo, har I- Nå, det kan vi jo ikke afsløre, Dini. Nå. Desværre lidt. Det kan jo være, at nissen er herinde. Nå, ja, det er selvfølgelig. Vi plejer faktisk også at gå ud, Ja. uden vi taler om det. Nå, okay. Ej, men vi skal jo stadig se videoen bagefter. Nå ja. Så bliver det lidt Ja, akavet. tag det lidt ikke så godt. Hvad, så kan I måske få nogle andre til at redigere i det. Nej, vi har ikke rigtig tillid til andre. Nej. Men hvad hvis det kommer ud på YouTube og på internettet, Jamen, så kan alle jo se det? Jamen, ellers vi har lavet sådan, hvor vi selv råber beep indover. Nej. Okay. Ej, det kan vi altså ikke afsløre. Men følg med i næste afsnit, hvis I vil se, Ej, hvem julebudskab, det skal være et julebudskab. Nej, vi skal lige have julebudskab. Har I sådan, eller bare et budskab, som I gerne vil ud med sådan, jul er godt. Hvis du ser en kattekilling, lad være med at slå den ihjel. Kun i julen. Jeg har sådan virkelig dårlig historie med kattekillinger, så... Ja, ikke i jul. Det var jo godt. Vil I sætte den på pause? Jeppe. Du må gerne få jer, Jimmy. Hvad? Mens du laver Gollum-lyde. Du kan gå ind mod kameraet, hvis du Så der kom sådan under kameraet, og så sådan... Okay. Jeg laver noget spændingsmusik.